Marsarrangementets Kvindernes Internationale Kampdag. Det er en dag, som en gruppe kvinder her for 11 år siden valgte at markere og prøve at festligholde og lave en dag for og med kvinder, hvor vi hører langelandske kvinder fortælle en beretning over et emne, som vi har valgt. Emnet i år hedder Kvindestemmer i anledning af 100 år for kvinders ret til at stemme ved Folketinget. Situationen her på Langeland for 100 år siden og årene op til da, da kvinderne kæmpede for politisk ligestilling? Det var op ad bakke, vil jeg sige, i høj grad. Det var jo et lettere tilbagestående landbrugssamfund, vil jeg gerne have lov at sige. Og udvandringen var jo massiv til USA og til Australien. Det var en ø i opbrud. Men vi skal heller ikke glemme, at der har aldrig været flere indbyggere på Langeland, end der var omkring 1920. Jeg har kun kigget på hende, der nu blev medlem, og ikke hvad der ellers skete. Og hvad var der sket der? Ja, Marie Morrison, hun blev medlem af byrådet, og hun blev jo rent ud sagt mobbet, og det var ikke sjovt. Og derfor så forsvandt hun jo lige så stille ud i ukendtheden igen. Kvinder var uegnede til politisk arbejde på grund af deres kvindelige psyke. Til gengæld besad de empati og omsorg, der gjorde dem velegnet til deres hovedopgave som hustru og mor. Hun kom til et opstillingsmøde, og så var der nogen, der pegede på hende, og så fik hun ikke sagt nej. Og det er jo noget, der måske karakteriserer kvinder lidt ofte, at de får ikke sagt nej. Ja, jeg synes jo stadigvæk ikke, at man har lige stilling, og man har i hvert fald heller ikke lige løn. Så jeg synes, der stadigvæk der er noget at kæmpe for. Elisa, hvordan er det at være kvindelig politiker her på Langeland? Det er faktisk et meget spændende arbejde. Der er utrolig mange opgaver, der skal løses hele tiden. Og vi har jo ikke ret mange penge at gøre med. Vi sparer 16 millioner om året, så der bliver simpelthen skåret overalt. Hvad betyder 8. marts for dig? Jamen ved du hvad, det betyder faktisk bare, at vi skal... Jeg har aldrig nogensinde set den store kamp. Jeg har altid sagt, at mænd og kvinder, det er lige. For det er opdraget til. Kvinder stærke. Vi kan se tingene fra mere end en side, og det tror jeg er virkelig sundt. Hun købte alt i hvide og i blå. Hun købte alt de smukkeste, hun så. Det er i dag et vejr, og solen skinner. Og om mig svæber lut og lyse minder. Dem tager jeg med til For 100 år siden så sagde hun, kvinde, vær ikke en mand, brug jeres hjerte og jeres selv. Ja, som selvstændig har vi været i kontakt med kommunen flere gange, og tit snakket om, at det godt kunne tåle nogle forbedringer. Jeg synes, det er godt for Langeland, at der er kommet nogle flere kvindelige politikere. Og jeg synes også, det er sundt for Langeland, at det er sådan et bredt udsnit. Og jeg vil ønske bare, at der blev nogle flere kvindelige politikere, så vi blev mere spredt både aldersmæssigt og kønsmæssigt. Og jeg valgte jo netop at flytte til Langeland på grund af de små skoler. Ja, det var jo også det, jeg redegjorde for i min tale. Jeg tror simpelthen, at det kan godt være svært, fordi der er rigtig mange møder, der også ligger inden for arbejdstid, og måske når børnene skal puttes om aftenen. Og ja, men det er jo så det, der er problemet. Hvis faren han ikke er indstillet på at overtage de der funktioner, så kan det godt være svært. Eller hvis moren ikke er indstillet på at overgive sine funktioner til faren. Fordi det kan jeg jo godt huske selv, da jeg var nybagt mor. Det var jo kun mig, der duede. Ikke? Så det går lidt væk meget. Håber du i mange år, i mange gode år, du får. Sådan at læse lidt på lektien også til i dag, og det jeg ser, det er, at der er jo stadigvæk stort spring i lønninger og sådan nogle ting, og det vil jeg virkelig håbe, der bliver arbejdet mere på. Jeg tror, at kvinder også er nået til det, at vi ved godt, at kvinder og mænd er ikke lige, sådan som man hørte i gamle dage, men
hvis vi laver det samme arbejde, så har vi også lov til at få den samme løn. Og jeg synes, det er der, kampen skal tages. Og hvis vi har vores meninger, så skal vi kunne høre os lige godt, uanset om vi har en høj stemme eller en dyb stemme. Det har været en stor omvæltning, fordi jeg, som sagt, som jeg også nævnte i min tale, at jeg har ikke kendt så meget til det politiske liv, så jeg var meget spændt på, hvad det hele gik ud på, og møder og alt sådan noget, men det har været en rigtig positiv oplevelse indtil videre. Det har det bestemt, så jeg glæder mig bare til det fremtidige arbejde. Jamen, jeg tror, det er vigtigt, også med... Jamen det kunne også være med os politikere, at vi ligesom kæmper en kamp for, at det er vigtigt, at vi gerne vil noget. Fordi det er også derfor, at jeg stillede op og vise tilflytter og folk udefra generelt, at vi vil gerne noget med det her. Og det er vigtigt, at vi også tænker på yngre mennesker. Hvem skal nu lukke op for gæsterne, når de kommer? Hvem skal strække strøm til min søn? Hvem skal tage sig af min søn? Det kan jo ikke passe, at bruden så stikker af i sidste sekund. Så det er det, vi søger nu, derfor er man lidt bredere. Så meget om det, men vi ved da godt, at der er forskellige kulturer inden for kvinder, og det er også derfor, jeg for eksempel synes, det er meget utrolig vigtigt at få vores somalier og kurdersyrer med, sådan så de kan opleve, at vi er på lige fod alle sammen, og vi skal kæmpe for vores rettigheder som kvinder. Hvordan det har været fra at være til 8. marts på Langeland? Det var super, og jeg er glad, at jeg kommer her og ser mange mennesker og drikker kaffe og spiser og fyrer sang, og det var super. Vi er nu også om 14 år. Hvad betyder 8. marts for dig? Jamen, det betyder det meget, fordi jeg går meget op i, at kvinder skal have rettigheder, og jeg synes, det er dejligt at fejre det sammen med en masse andre kvinder. Vil du være en af dem, man ser på barrikaderne fremover, når det handler om kvindernes kamp? Jo, det kunne godt være. Ja, jeg synes, det er super spændende, så ja, det tror jeg. Ellers de temaer, som der har præget 8. marts arrangementerne de øvrige år? Ja, altså det kan være noget, der enten har været oppe i debatten, eller også så er det et tema, hvor vi sidder og snakker, at det kunne være interessant for kvinder at høre om andre kvinders holdninger og oplevelser. Sidste år der havde vi et tema omkring kvinder i glæde og sorg, hvor det handlede om kræft. Hvordan er det at leve med sygdommen? Hvordan er det at være pårørende til en, som har sygdommen? Og være rundt om de emner. Og for i år der havde vi et emne, der hed Alverdens Kvinder. Hvad kan du forestille dig, at det er temaet næste år? Det ved jeg ikke, men vi har gået og arbejdet med et tema i flere år, der hedder Festlige Frøkner og Fruer, så måske det.